seng klokken 9. Op klokken 1:30. Klokken 3:30. Jeg har fået øl og brød. Så fik jeg en ice. Så er de ved at tisse og lagt brænde på. Nu får jeg en øl. Klokken den er 3:30. Jeg tager en 1:30. Og så sover jeg videre. Det er hyggeligt. Sov kolding, Lisa. Ses. Tirsdag.